Hej, det er Ole fra kartonshoppen.dk. I dag der vil jeg vise jer, hvordan at I lettest muligt samler sådan en standard soft hundetransportkasse som den her. I det her tilfælde er den fra Ollipet, men princippet er nøjagtigt det samme ved alle den her type kasser. Start med at åbne den op. Og det stel, der er inde i, det er meget vigtigt, at det kommer rigtigt på plads ud i hjørnerne. Den letteste måde at gøre det på, det er at tage den sideværs som det her, og så lige trække en gang. Nu sidder den perfekt, hvor den skal i hjørnerne. Dernæst, så skal vi samle de indvendige rør. Der er sådan en lille fjederbelastet manchet. Den skal vi lige trække tilbage. Sådan. Og den anden side. En anden ting, der er meget vigtig at nævne, det er, at så lang tid en transporttaske som den her er helt ny, jamen så har lynlåsen en tendens til, at de kører meget, meget stramt. Det er som sagt bare lige til, man har brugt den de første gange. Den har almindelig lynlås i toppen, og så har den lynlås her i siden. De lukninger, den har her i siden, de bruges udelukkende, når den er klappet sammen, til at sørge for, at den er fixeret med. Hvis man ønsker at fastgøre en taske som den her i sin bil, jamen så er det faktisk meget simpelt. Fordi man tager bare hankene, sætter den ind på bilsædet og tager ens rullesele og kører igennem her og fastgør og lige strammer til. Så sidder den fuldstændig sikkert fast.